So if you wonder what a duke should be, just you take another look at me. I'm... I Danmark, i modsætning til andre lande, der er tandbehandling ikke gratis, og dette har følger for mange indkomstgrupper her i landet. Ikke medlemmer af det konservative Folkeparti og justitsminister Lars Barfoed selvfølgelig, men for mange andre. Nu vil Lars Barfoed, som ny formand for overklassens parti, skære yderligere i de velfærdsydelser, der allerede er hårdt beskåret. Nu skal det også koste at komme til lægen og muligvis også anden behandling i sundhedsvæsenet. Her lægger de konservative partiet op til flere af sociale besparelser hen imod et samfund, der vil ligne det amerikanske til forveksling. Dette vil betyde, at den lave danske gennemsnitslevealder vil blive nu lavere med yderligere beskæringer i sundhedsvæsenet og private sygeforsikringer. Et godt helbred bliver et klassespørgsmål. De rige vil være sunde og kunne få behandling, de fattige det stik modsatte. Lars Barfoed og de konservative vil indføre et forskelssystemet samfund, som det var kendt før den første verdenskrig. Et samfund, hvor der er massiv forskel på rige og fattige. Fødes man på bunden, skal man bidrage som billig arbejdskraft fra overklassen. Det er fortjent, at de konservative står til under 5% af vælgerstemmerne i en række meningsmålinger. De konservative og deres arrogante ledere har en kynisk og afstumpet dagsorden. Får partiets chancen virkelig afskaffe demokratiet, som konservativ ungdom blandt andet har forslået ved flere lejligheder. So if you wonder what a duke should be, just you take another look at me. I'm doughty, I'm gouty, I'm wonderful to see. Bekæmpe det konservative folkeparti og det borgerlige Danmark, herunder de private pengeinstitutter og forsikringsselskaberne. But you'll never find a duke like me. Vi glemte at nævne, at Henriette Kjær, som er politisk overfører for de konservative, og hendes ægtefælle, Erik Skov Pedersen, er meldt til politiet for dokumentfalsk af Erik Skovs mor. Venstre er noget konservative. Konservative er noget derude til højre. Moneter skal yngle i privaten, for hvad skal vi med staten? Ja, man skal tænke på sig selv. Tænk ikke på andres konkurser og gæld. Ja, vi er vilde med skattestoppet og vilde med